Jakob Kingsen, velkommen til OB's Facebook Live her. Tak. Lige de første par sekunder, der er selvfølgelig ikke det store, der kigger med. De skal først lige have trykket ind på deres telefon, men de kan altid spole tilbage. De første spørgsmål til dig, de er allerede kommet inde på Facebook. Et af dem er fra Stefan og Drog Ågren, der spørger, hvad er vigtigst for dig, som det ser ud nu? Top 6 i Superligaen eller at vinde Sydbankpokalen? Det spørgsmål har vi fået mange gange, og der hvor det kedelige svar er, at vi tager en kamp ad gangen, og ergo tager vi også en turnering ad gangen. Vi kan ikke begynde at nedprioritere den ene turnering frem for den anden. Vi har tilmeldt os to turneringer. Der er to turneringer i Danmark, derfor tager vi også begge turneringer seriøst, og vi prøver at komme så langt som muligt i begge turneringer. Mads Havgaard skriver, det er utroligt tæt i top 6-feltet, men hvordan synes du, vores chancer ser ud i forhold til vores eget kampprogram? Altså, vi har ikke det nemmeste kampprogram, vi har det sværeste kampprogram. Vi møder jo dem, der ligger omkring os. Og det vil sige, at vi kan selv afgøre det, og det er jo positivt. Der er rigtig, rigtig mange hold, der ligger og slår sig om de her pladser her. Og det er jo vanvittigt spændende at være med. Og hvis man rent matematisk kan sige, så er der 8 hold, der kæmper om 4 pladser. Så det er vel 50-50. Men vi vil gøre alt for, at de små marginaler, de tipper over til os, så vi for første gang i 8 år kan nappe en top 6-placering her til OB. Så har vi lige fået et spørgsmål her fra Anders Høgh, der skriver, hvad har været den største udfordring for dig og for holdet indtil videre? Ja, det er klart, vores dårlige start, den jagter os jo stadigvæk, og det gør jo også, at når man ligger med 6 kampe 2 point, eller 5 kampe 1 point, så står man og mangler nogle point. Vores første halvdel af turneringen, de første 13 kampe, laver vi jo ikke ret mange point, og det vil sige, at vi skulle lave ekstremt mange point i anden halvdel for at opveje den dårlige start, vi fik, og den jagter os jo i bund og grund stadigvæk. Havde vi lavet et godt resultat lige inden jul med OB, så kunne vi have slettet den gode eller den dårlige start, men det gjorde vi ikke, og derfor så bliver det et hundeslagsmål her i foråret. Jeg er slet ikke i tvivl om, at hvis vi havde startet fra scratch nu, så ville vi have haft et væsentligt bedre udgangspunkt længere frem i turneringen, men det gør vi ikke. Og de kampe, vi spillede i starten, de tæller lige så meget som dem, vi spiller nu, og derfor kan det jo ærger os rigtig meget, at vi fik den start, for det kan i sidste ende blive rigtig skæbnesvanger, men vi håber, vi kan snige os med og levere 4 gode præstationer, for det kræver det for at komme med i top 6. Så har vi en Kasper Johannesen, der inden vi gik på her, spørger dig. Hvad er vigtigst for dig? Spillestil eller formation? Ej, det er meget spillestilen, der er vigtigt, fordi tal, det andet det er bare en talkombination. Det handler om udtryk, det handler om, hvordan man gerne vil gribe ting med, når vi har bolden og når vi ikke har bolden. Og så er det jo også sådan i fodbold, at selvom man har en plan, og man synes også selv, at den er god, den plan, så er der også nogle modstandere, som nogle gange er dygtige til at forpure og øle den plan, og så skal man forholde sig til det. Og det er jo derfor, at fodbold er så dynamisk og så dejligt et spil. Jeg kan se den gode assistent, han begynder sig med. Mike Lukas skriver, kan Oliver tage over for Sten til næste sæson? Altså, vi har jo en målmandssituation med Sten, Oliver og Mande lige nu her, og det er klart, at hvis Sten ikke er her, så vil der jo være Mande og Oliver og formentlig en tredje målmand i truppen, som skal kæmpe om at tage over efter Sten. Og det har vi fuld tiltro til, at det lykkes. Så Oliver har et stort talent, og jeg har sagt mange gange, at jeg har stor tiltro til Oliver, og at det kun er et spørgsmål om tid, inden Oliver han bliver en fremtidig første målmand. Om så bliver det sommer, eller der går lidt længere tid, det er jo op til Oliver at bevise det. Jeg ved næsten, hvad du plejer at svare på de spørgsmål her, men vi kører den alligevel fra Christian Jonsen. Hvordan planlægger I sommerens transfervindue? Har du eller har I nye spillere i kikkerten, og hvilke positioner mener du, der kan forbedres? Jamen, vi er allerede i gang med at planlægge sommerens transfervindue. Vi har også allerede potentielt nye spillere i kikkerten. Hvem det er og hvilke positioner, det er Jesper Hansen, der må svare på det. Og jeg er helt sikker på, at hvis jeg kender Jesper godt nok, så er hans svar, at vi kommenterer ikke på konkrete navne og positioner. Så det bliver lidt halvtørt svar. Vi bliver spurgt til, hvordan græsbanen er på vores hjerne, den vi træner på for tiden. Ja, den er bedre end min have derhjemme, og der bliver gjort rigtig, rigtig mange ting for, at den bliver bedre. Men nogen stadionbane er den ikke, men den er fornuftig uden at være brændende. Morten Bane skriver, hvordan ser du fremtiden, når det økonomisk er svært at hamle op med konkurrenterne i sol igen? Jamen mand, jeg plejer at sige, at fodbold og budget det hænger unægteligt sammen, og Vi skal være dygtige og få meget ud af vores penge. Omvendt så er det også sådan, at hvis man får noget sportssucces, så tit så følger der også noget økonomi med. Men det er klart, at 85% af alle fodboldkampe i Europa, de afgøres ud fra budgetter, når sæsonen er overstået. Og det gør Superligaen også, og der er nogen, der har væsentligt bedre forudsætninger også. Omvendt så har vi også væsentligt bedre forudsætninger end nogle andre.
Og i bund og grund, så skal man spille op til det budget, man har. Og så hen over tid, så skal vi også gerne kunne lægge på rent økonomisk, således at vi kan tage den næste skridt i ligaen. Henrik Brøndum skriver, hvad er planen angående vores uskarpe angriber? Alle kampe vipper jo, selvom vi været af chancer, og det vil ikke OK. Jamen, altså alle chancer skal jo som udgangspunkt sparkes ind, og alle modstanders chancer skal som udgangspunkt reddes og pareres. Men sådan er det jo i fodbold, at vi har en spillertrup, der arbejder stenhammeren hårdt hver eneste dag på at gøre det absolut ypperste, de kan. Og vi har fuld tiltro til de spillere, vi har i truppen, de kan gøre det arbejde for os. Så er det klart, så ønsker man sig altid, at alle chancer bliver sparket ind. Men vi ved også godt, at sådan går det desværre ikke. Og Johannes Vilhelm skriver, hvilken kamp synes du har været den sværeste? Ej, der er ingen tvivl om, at i bagklodskabet klar lys, så var den oplevelse, vi havde inde i parken, det var ikke sjovt. Der mødte vi et rigtig godt FCK-hold, som var effektiv på dagen, samtidig med, at vi lavede nogle store, graverende personlige fejl. Og så samtidig med, at Robert Skov han smed to frispark ind, og vi lavede en tåbelig strafspark, så blev det rigtig grimt. Så det er selvfølgelig nærlæggende incident. Men ellers så ved jeg, at der venter også en svær kamp på søndag i Horsens, så den har alt min energi og fokus lige nu. For et spørgsmål fra Daniel Lundsgaard Guldbrand Barløse. Det var langt efter navn. Hvis du havde alle midler, du kunne tænke dig, og hvilken spiller ville du sende til holdet, og hvorfor? Og så skal du have en tak for at gøre lederskab i spidsen for vores trup. Ja, nu er jeg jo glødende Liverpool, mand. Så jeg vil nok hente en fra Merseyside, og mon ikke Van Dijk, han ville pynte på vores fodboldhold, og så kunne vi smide Mané og Salah op foran, så vil vi også få lavet nogle kasser. Det skal siges, jer der ser med, I selvfølgelig er mere end velkommen til bare at fyre spørgsmål afsted. Det er dejligt med alle, der kommer. Der er et her fra Emilie Lavrovs Markusen, der skriver, skal Oliver stå med Brøndby på næste søndag? Og hvad tænker du, at den bliver uafgjort, eller tror du, vi vinder? Jeg håber og tror altid på, at vi vinder. Om Oliver står, det vil den næste periode vise. Men lige nu er Sten vores første målmand, og det er han formentlig også på næste søndag, men det vil jo vise sig. Det er jo fra kamp til kamp, at det bliver afgørende af den bedste. Og Sten har været den bedste af vores foretrukne målmand indtil videre. Og den dag, han ikke er det mere, og enten Mande eller Oliver skal stå, så er Mande eller Oliver og Sten de første at få det at vide. Vi har et spørgsmål her, der måske deler vandene i to. Det er meget hjertet og spørgsmål. For eller imod ananas på pizza? Spørgsmål jeg, jeg har faktisk ændret mig, fordi en gang der bestiller altid Hawaii. Men det er som om her med årene, så er jeg gået mere til, at nu skal der lidt pepperoni og lidt cocktailfølelse oven på skinken i stedet for. Og lidt gerne lokskød, så en meat lover og ikke så meget andet af snak. Og Anders Hansen spørger, det går rigtig meget på den her målmandssituation, der er, selvom den er uændret nu i forhold til sidste halvsæson. Hvorfor ikke bare få spillet Oliver ind på holdet nu, når Sten smutter alligevel? Ja, eller spille Mande ind nu, eller holde fast i Sten. Vi stiller altid det bedste fodboldhold, og vi har masser af spil for i indeværende sæson. Og så længe vi har det, så bliver der ikke spekuleret på næste sæson, så længe vi har en masse at spille for. Det vil være useriøst at begynde at stille et hold, der er dårligere end det, vi har, når tingene ikke er afgjort. Så kan der komme en situation, hvor man kan tillade sig at begynde at spekulere på næste sæson. Men så længe vi ikke kan det, så spiller vi stærkest muligt hold. Og indtil videre, så har vi vurderet, at Sten er den stærkeste målmand. Er det også Sten, der står på mål. Men sådan er det jo på alle positioner. Vi har også vurderet i sidste weekend, at det var Jens Jarl Thomasen, der var den bedste sekser, og derfor var den ham, der spillede. Og sådan er det på alle positioner. Det vurderer vi fra kamp til kamp, og hvad er det for en modstander, vi står for? Hvad er det for en opgave, vi står for? Hvad er det for en type, vi skal bruge i den pågældende kamp? Og sådan er det også på målmandsposten. Og Daniel Johansen spørger, det er så et spørgsmål, der går lidt tilbage i tiden. Hvad var din grund til, at du valgte OB? Og vi kan vente om at sige, hvad er det for en klub, du kom til? Hvad er det for et indtryk, du har OB nu her? Jamen, OB er en traditionsklub. OB er en klub med store sportslige resultater i fortiden, og som gerne vil tilbage til fordoms styrke. Og det var noget, der tændte mig, at man er helt klar og meget realistisk omkring, at det er et langt sejt træk, når man ikke har været i top 6 i 7 år. Og forhåbentlig bliver det ved de 7 år, så vi her kan bryde 7 års top 6 tørke her i år. Så den der med at se, om man kan få vækket og få OB fremad igen, det synes jeg kunne være spændende. Det er derfor, jeg sagde ja. Den klub, jeg er kommet til, det er en velfungerende klub, hvor der er et godt kammeratskab og et stærkt sammenhold, og der er både en stor sult efter at forbedre sig, men der er også en stor realisme i, hvor er det, vi er henne. Og vi ved godt, at der er nogle klubber, der har væsentligt bedre forudsætninger end os, og derfor så er der langt til de gyldne sølvdage. Christian Daggaard, et meget aktuelt spørgsmål.
Tror du på 3 point i Horsens til weekenden? Det gør jeg 100%. Jeg ved også, at det bliver vanvittigt svært, og min gode ven Bo Henriksen, han vil gøre alt for der kan for at stikke en kæppe hjul på os. Og så er det jo bare, der er en grund til, at Horsens var i top 6 sidste år, og lige PT ligger over os. Det er jo, at det er et godt fodboldhold, som er svært at spille imod, og det bliver rigtig, rigtig tæt. Men selvfølgelig tror jeg på, at vi kan få en sejr med Horsens. Vi har Martin Bækstad Visborg, der spørger, hvad er status, hvis vi ikke kommer i top 6? Jamen, så skal man ud i nogle nedrykningspuljer, hvor man jo både kan ende med at få den helt store jackpot i form af at få lov at spille om at kunne spille i Europa, men man kan også få den helt store nitte og skulle spille om at komme en tur i første division. Så der bliver masser af at få spil i de puljer, og derfor skulle man miste top 6, så gælder det om at få så mange point skrabet sammen som overhovedet muligt, så man kommer langt væk fra den 3. og 4. plads, som kan blive rigtig, rigtig grum. Fordelen i år er, at 3. pladsen er knap så grum, som den var sidste år. Sidste år var det jo 50-50, hvis man anskuer playoff-kampene for helt lige. Så hvis man blev nummer 3 eller 4 i de to puljer, så ville der være en 50% nedrykningschance. Hvor man kan sige, at i år har de lavet det lidt om, så det, hvis man bliver nummer 3 i puljen, så er der kun 25% risiko for at rykke ned. Hvorimod hvis man bliver nummer 4 i puljen, så er der 75% risiko for at rykke ned. Så det bliver rigtig, rigtig vigtigt, at hvis man ikke kommer top 6, hvilket vi alle sammen håber og tror, vi gør, og det skal vi jagte lige til det sidste, så bliver det rigtig vigtigt at slutte 1 eller 2 i de to nedrykningspuljer, således man så kan jagte en europæisk chance. Nu får jeg spørgsmål fra Jakob Heise. Kan Eskildsen blive en fremtidens mand? Det kan han helt sikkert, og det bliver han også helt sikkert. Der er ingen tvivl om, at Jules er et stort talent, som i år har fået væsentligt mere spilletid, end han også selv regnet med, at han har fået. Og han skal bare blive med at lægge på, fordi der er et uomtvisteligt talent i ham. Men der er også nogle ting, Julius han skal lægge på i sit spil, og han er i skarp konkurrence med nogle af de andre på den position. Men der er ingen tvivl om, at Julius er en fremtidens Superliga-spiller i OB, for det er det, han er rigtig, rigtig dygtig til, og han er også en rigtig, rigtig god og seriøs dreng. Kørt spørgsmål fra Sten Thomsen, kolde på angriberne. Fra sidste runde mod Vejle havde vi et par situationer med både AK Helenius, hvor de tøver med at afslutte. Kunne der ikke være god mening i at øve det, at angriberne bare afslutter straks de kan, når de er alene igennem? Altså, jeg er helt sikker på, at der er ikke nogen, der hellere vil score end AK og Helenius. Jeg synes jo, at AK spillede en god kamp mod Vejle. Og det er jo sådan, at angriber de arbejder meget på instinkt. Og det er også sådan, at angriberne de træner rigtig, rigtig mange afslutter i løbet af ugen. Og de ved udmærket godt, hvordan den bold skal sparkes ind. Og det gør de jo også til træningen. Det er tit et spørgsmål om små marginaler, når vi spiller kampene. Og selvfølgelig også kvalitet. Men vi håber og tror på, at de snart får puttet en bold i kassen igen. Et spændende spørgsmål her fra Christian Jonsen. Hvad kendetegner nogle spillere? Kan du komme med et eksempel på en spiller eller flere fra nuværende trup, som du mener afspejler måden, hvorpå OB i fremtiden skal spille, og måden, hvorpå du tænker fodbold? Det er et stort spørgsmål, men i bund og grund vil vi jo gerne have komplette fodboldspillere, og det ved vi godt, det kan vi ikke få, så derfor skal vi dyrke de spidskompetencer, folk har. Jeg synes i bund og grund, det er spændende ved at have med et fodboldhold at gøre, det er at sætte en masse forskellige kompetencer sammen, så det er, at man får et godt og hårdt arbejdende fundament, og det skal helt sikkert kendetegne et OB-hold, som jeg står i spidsen for, at vi arbejder stinkende hårdt. Vi arbejder sammen, og vi giver aldrig op. Derudover så skal vi både kontrollere kampene med bolden og uden bolden, samtidig med, at vi gerne vil spille dynamisk og spille mere direkte. Og jeg synes, der har været tegninger til det i efteråret, hvor vi var dygtige hen over en lang periode, hvor vi også blev stabile, hvor vi ikke gav så mange omstillingschancer væk. Og så synes jeg alt beskedenhed, at vores første halvleg mod Vejle, den var på et rigtig højt niveau. Og kan vi spille sådan hver gang, som vi gjorde de første 45 minutter mod Vejle, så er jeg slemt tilfreds. Eneste malur var vel der, at vi ikke fik scoret en enkelt to mere, samtidig med at blive snydt for et klokkeklart straffespark. Og så skal vi også huske, at Superligaen er en ekstrem jævnbygget række, hvor der er også andre, der bestemmer, hvordan kampen skal fungere. Og Nick Jakobsen skriver, hvem ser du som vores største profil? Det kommer meget an på, hvor på banen vi snakker om. Hvis vi snakker om målmandsposten, så er det klart, så er det Sten Grydebus. Lige nu er der blevet kåret til det gyldne bur 2 år i træk. Hvis vi snakker den, der har performet bedst i bagkæden, som er stopperne, så har Jeppe Tversgaard stået rigtig, rigtig stærkt her i efteråret 2018. Så det kan være, hvad det er for en position, man snakker om. Vores anden frie Drachmann har gjort det rigtig, rigtig godt inde på den centrale midt, og hvad det her anker for os. Så der er mange, der har spillet godt i perioder, og det kommer an på, hvad er kriterierne for at være den største profil i OB.
Endnu et stort spørgsmål fra Anders Clausen. Nu skal man ikke sælge skinnen, før Bjørn er skudt, men OB er, som du selv siger, vi står og ser en topklub. Har du en vision for, hvordan vi bringer OB tilbage til kampen om top 3, og kan du knytte lidt ord til, hvordan visionen indebærer? Der er ingen tvivl om, at skal man op og spise skære, hedder det, med de tre store, og der tager jeg Brøndby FCK med det med, så kræver et helt andet økonomisk fundament, end det vi har i dag, fordi der er de langt foran. Vi ligger sådan rent budgetmæssigt i midten af rækken, og så længe vi er der, så skal vi være rigtig, rigtig glade for, og hvis vi for første gang i 8 år kommer med i top 6. Når man så er der, så kan man forhåbentlig lægge yderligere lag på udviklingen, så kan man også rent økonomisk lægge på, og den vej igennem, så løfte det sportslige niveau. Men det er økonomi og sport, uanset hvor vanvittigt usexigt det lyder, så hænger det bare unægteligt sammen, og det gør det også her. Jeg er helt sikker på, at hvis vi ikke havde haft den dårlige start, vi fik i år, så var vi også kommet med i top 6. Nu kan det være, at vi gør det alligevel, men det er klart, at den dårlige start, den jagter os. Og skal vi få OB tilbage der, hvor selvforståelsen er, og det er måske nogle gange der, det største problem er, hvis man ser sig selv som en topklub, men i virkeligheden ikke er det, så kan man også få problemer med at blive en topklub. Så man skal erkende, hvor er det, man er henne. Fordi gør man det, så kan man også tage nogle realistiske skridt fremad. Der synes jeg faktisk, der er en sund og en realistisk holdning her internt i klubben til, hvor er det, vi er hen, og hvor er det, vi gerne vil hen. Og kan vi komme i top 6 nu her, så vil det være et fantastisk skridt på vejen. Vi kører en lille håndfuld spørgsmål mere, så Jakob kan komme tilbage til taktik, hvor han havde forberedt Horsens-kampen. Et af dem kommer fra Kenny Abelgaard Vest. Hvilke trænere og skorstede managers lærer du dig inspireret af? Nu har jeg været træner i rigtig, rigtig mange år. Lige siden jeg var 14, så det er efterhånden ved at være 24 år siden. Så jeg har jo både arbejdet sammen med rigtig, rigtig mange dygtige mennesker. Og så, når jeg engang imellem har været ledig, det har ikke været så meget, men så prøver jeg at rejse rundt. Og i min periode som landstræner i Afrika, der havde jeg også tid til at rejse rundt og lade mig inspirere. Og jeg er som sagt glødende Liverpool-mand, så jeg har jo fulgt Jürgen Klopp, både der havde mig i Dortmund, men også i Liverpool. Jeg synes, han har nogle spændende tanker. Jeg synes også, at Mourinho på et tidspunkt var ekstremt skarp i medierne og på det taktiske. Og sådan lader man jo sig inspirere. Jeg synes, da Sarri han var i Napoli, så han lavede spændende ting med bolden. Og så har jeg arbejdet rigtig tæt sammen med Kim Poulsen, da jeg var i Afrika, og snakket rigtig meget omkring mandskabsbehandling og ledelse omkring ham. Lige så vel som jeg er omgivet en rigtig dygtig stab her til daglig med Henrik Hansen, Jens Blond og Lars Bjerring i spidsen, som de nærmeste. Og dem savner jeg også. Har jeg stor sparring med og arbejder rigtig, rigtig tæt sammen med. Jeg havde nogle gode kollegaer i Sønderjysk, og har haft nogle dygtige sportsdirektører igennem min karriere, så man samler lidt op hele vejen igennem, lige så vel som når man er uddannet skolelærer, så har man også gået 4 år på seminariet, hvor man også har fået nogle redskaber. Og i bund og grund, så handler det jo om, det handler om mennesker, og det handler om projekter, og det handler om fodbold, og det er derfor, jeg er fodboldtræner. Så har vi Martin Bækstedt, der skriver, Jakob. Hvorfor får Festersen ikke chancen under AK Hellenius? Ikke helt viser klassespil, som de nu ellers godt kan. Vi stiller altid med de spillere, vi vurderer de bedste på dagen, ud fra det hold, vi skal møde, og det hold, og den taktik, vi selv skal spille efter. Og der har vi valgt at se andre veje end Festersen, men dermed ikke sagt, at det ikke også kan blive Festersens tur på et tidspunkt, inden han stiller støvlerne på hylden til sommer. Så er det her for Rune Elka, der går lidt på forberedelsen frem mod fodboldkamp. Hvor meget video ser dig resten af trænerteamet på den kommende modstander? Vi ser relativt meget video, og så er kunsten jo og så klippe og klister det video til, således at man kun viser spillerne det, man virkelig føler, de kan få noget ud af at vise. Så typisk, når man for eksempel skal møde Horsens, så har jeg vel set Horsens live 4-5 gange her i løbet af sæsonen, set dem på fjernsyn en del gange, og så har vi en masse klip på dem, og så er det, vi vælger at sige, vi tror Horsens gør sådan og sådan. Vi forventer, at vi kan gå ondt på dem sådan og sådan. Vi forventer, at de kan gå ondt på os sådan og sådan. Og så prøver man at sammensætte en portefølje af nogle klip, både som spillerne får som kollektiv til hele gruppen, men så viser man også nogle gange klip til hver enkelt spiller i forhold til, hvad den enkelt skal forberede sig på. Det er lidt forskelligt. Så vi viser betragteligt. Vi ser betragteligt mere meget video, kontra det, vi viser til spillerne, hvor vi skal være skarpe på, hvad det er, de skal se, hvad der er vigtigt for dem at vide. Michael Schack, er det planen, at OB skal tilbage til 4-4-2? Det kan sagtens være, at vi skal tilbage til 4-4-2. Vi kan spille både 3-5-2 og
4-4-2, vi kan sikkert også spille 3-4-3. Men i bund og grund, så er det jo bare tal. Det vigtige for mig, det er udtrykket, og hvordan vi spiller der, og hvad er det for nogle typer, vi har til rådighed, og hvordan får vi vores kompetencer bedst muligt i scene, og hvordan får vi dækket vores mangler bedst muligt ind. Fordi at, det er rigtig, rigtig vigtigt, hvis du spiller det ene kontra det andet system, at du, der er fordele ved alle systemer, og derfor skal du også kunne dække dine mangler ind, og hvad er det for nogle type spillere, du har i truppen, alt efter hvert fald systemet. Men 4-4-2 er bestemt ikke en fjern tanke for os. Vi har også spillet det meget her i opstarten, og slået over til det i kampe efter os, så det er bestemt ikke muligt. Vi kører sidste spørgsmål her, inden du kan få blikket med Horsens igen. Jack Olsen, hvad mener du Kløve bidrager med, som Eske eller Jens Jakob ikke kan? Og Kløve er enormt boldfast, og Kløve er i virkeligheden en mellemting mellem Jens Jakob og Julius Eskesen, som hvor Julius er en meget dynamisk type, som er dygtig en mod en, hvor JJ er mere den rolige pasningsspiller, som kan se de dygtige ting. Der kan Kløve lidt af begge dele, samtidig med, at der er væsentligt mere fysik i Kløve, end der er i de to andre. Men tre dygtige spillere, som alt efter igen, hvad er det for et hold, vi skal møde, og hvad er det, vi gerne selv vil med kampene, så har man tre forskellige typer, der alle sammen kan udfylde en rolle, og tre vanvittigt dygtige spillere med et stort potentiale. Det var ordene herfra. Vi siger tak, fordi du var med på at være med i Facebook Live, Jacob.